Kan du ikke høre, hvordan jeg loller helt vildt? Loller. Det er blevet til et Jeg udsagsord. har ikke lyst til at høre dig lolle. Lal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 
Hvad er du for blevet for en menneske? Hvorfor bor jeg ikke i Stenløs længere? Vi har det også her hyggeligt her i Stenløs. Luk røven. Ikke noget galt med Nyborg. Luk du røven. Eller Slagelse for den sags skyld. Slagelse. Altså Christian, for den sags skyld, så har vi E'er i ordet røven. Ja, hvad? Vi lukker ikke røven. Så lukker lige røven. Nå. Ellers skal du lige fatte den. Talte jeg fynsk, eller hvad? Ja, du sagde, luk nu røven. Det er ikke sundt. Vi kan få en Dragon Egg Energy Siphon, eller sådan noget. Ja. Mm. Hvad den gør, det ved jeg ikke. Nobody knows. Everybody talks about it. Player Detect... Nå, jeg tror lige, du skulle Player Destroyer. Player Destroyer. Så kan den se, om der kommer en pimp forbi. Fusion Reactor. Det var stor, ja. Benjamin synes, det var ret sjovt. Det synes, som om du har hugget den der semi-fluid generator op. Hvorfor tror du det? Fordi jeg kan se, hvordan tanken stille roligt bliver tømt. Nå, ja, den virker ikke særlig hurtigt. Seriøst, bliver tanken tømt? Ja, der løber ikke noget olie ned i den lige nu. Så. Ja, min nano-chestplate er ikke engang fuldt opladt endnu. Det er ikke fordi, det ikke kan holde særlig meget energi, altså. Nej, på ingen måde jo. Nå, når du nu har lavet det færdigt, må så godt komme ind igen. Nej. Jeg vil Jeg skal lige placere en sidste ting. Benjamin. Mand. Skal du hjælpe dig? Benjamin. Vi skal ud og finde noget... Nu må du komme ind, Benjamin. Nu må du komme ind, Benjamin. Yes. Jeg har lavet sådan en mega smart, der er sådan... Hvorfor kørte du den ikke wow. Gulvet? Jeg kunne godt lide den så sådan derude. Vi tager den ned under gulvet senere, det er meget nemmere. Ja. Det var bare et basic sted, det her. Så se, vi har også. Macerator, plate bend, induction furnace, og en... Og der er redstone torch ned under den der. Compressor. Det er jo spild og strøm, Christian. Hvad for noget? Og han redstone torch ned. Prøv lige at se her, jeg er ligeglad. Vi har masser. Jamen, min chestplate skal bare lige være fyldt lidt op. Det tager sygt lang tid at lade den op. Det tager sygt lang tid, mand. Hallo, det altså. Det tager sygt lang tid, mand. Det var værre med min electrical engine, ikke, Benjamin? Læg den sygt. Jeg skal lige lade den op. 1, 2, 3. Ja, er der nogen, der har en stik? Har jeg? Jeg har to. Jeg hænger fast okay, på fuck det. Cube. Hjælp mig. Er det hyggeligt? Hjælp. Jeg synes ikke, vi har brug for, at batboxen får strøm. Hvorfor skal batboxen også have strøm? Det ved jeg ikke. Og så er det sådan, det var det. Endnu en genistreg fra Christian. Ogatten, den er lang tid om at lave strøm, den der. Ogat? Wow. Hvad er den, vi har fyldt op her af ting? Nå, den kræver ret meget strøm, sådan en induction furnace jo. Ja, det gør den nemlig, Christian. Det er derfor, du skal fjerne redstone torchen. Jeg er ligeglad. Vi har masser af strøm, Benjamin. Du er ikke ligeglad. Jo. Benjamin. Quantum generator. Martin. Vil du hjælpe mig med at lave et sorting system? Okay, har vi noget jern tilbage overhovedet? Jo, vi har masser af jern på hele. Jeg har også en stack her. Eller næsten en stack. Jeg har 12 stykker. Ja. Jeg skal bare bruge to. Yeah. Jeg skal bruge pænt meget jern. Så jeg vil gerne have noget. Der er masser rundt i kig herover. Skulle der være ret meget. Tror jeg. Der er en emerald.
Wow, det kan jeg også bruge til scheisse. Kan du bruge det til lort? Benjamin. Martin. Benjamin. Martin. Martin. Ja. Jeg har fået. Jeg vil gerne have det. Nej, det må du ikke. Jeg ved det. Ja, du ved, men du må ikke, Martin. Gå væk, gris. Hvad skal du derned? Jeg kan ikke lide, den kører hen over hovedet på os. Det er spild. Jamen, jeg synes... Det er spild af diamant, okay? Jeg synes, det er hyggeligt. Gå væk! Jeg var næsten færdig. Sådan går det, når man begynder at grave huller. What the fuck? Der er en wisp, der lige eksploderet. Sejt! Det vil jeg gerne have set. På parkeringspladsen. Døde her massen. Ja, yeah, det passer sgu meget godt. Hvordan kan den tab, når den der redstone engine ikke kører? Er det nu? Så jeg kan faktisk fjerne redstone engine. Tydeligvis. Men jeg fik den ikke. Hvor blev den af? Nå, hvad fanden. Gå væk, companion cube. Er de du seriøse? Du er lavet af mennesker. Okay, gå væk. Hvor er den? Whoops. Nej, Martin! Oh. Now you can get out. Muhahaha. Har du stadig rundt med min eller den der? Din? Crescent hammeren. Det var mig, der lavede det. Ja, det her, det er en omni wrench. Ja, det er fandme min crescent hammer, så. Den har du selv? Nej, jeg har sgu af. Så har du haft du vil låne den. Ja, og jeg afleder du vil låne den. Jamen, jeg gav den tilbage til dig. Se, Christian. Sådan. Sådan gør man. Nå, ja, okay, det ser faktisk okay ud. Det andet så bare så meget hyggeligere ud. Ej, den er start. Fuck, er det der, Benjamin? Det er sgu da patchwork. Hvad med at have kørt den helt ned i gulvet, din spade? Nej, det bruger man jo mere kabel på. Hallo. Nu må du det er jo lige meget. Sådan der. Jeg ved ikke, hvad jeg vil lave. Jeg laver bare Refined Iron. Hvorfor laver du bare Refined Iron? Vi har brug for det jo. Hvornår? Vi skal have en masse raider. Vil det være sød at lade være med at bruge al vores jern på at lave Refined Iron, Christian? Det er ikke al vores jern, der er masser nede i kisterne. Der er masser. Der er masser. Det var der i hvert fald sidst i kisterne. Nå, Benjamin. Jeg skal lige smide 26 stykker i den her pumpe, så skal jeg nok komme over og hjælpe dig. Jeg laver en, må jeg ikke lave en rotary masse raider? Så vil jeg gå ud og grave noget der imens. Jo, hvis du laver en ny, eller hvis du laver den nye masse raider, så skal du så bruge 3 nye diamanter. Det var ærgerligt. Det har jeg. Det har jeg allerede. Hvad fuck har du 3 nye diamanter? Jeg fandt en diamant, og så har jeg Fortune 3 på min pickaxe. Okay. Ja. Jeg skal ned og kigge til vores quarry. Til vores quarry? Du skal garanteret få... Helvede Martin. Jeg har den. Findes. Ja, det var det, jeg tænkte. Og jeg skal ned ad mig. Ui, åh, den er noget langt ned. Og der er bare shards og alt muligt godt til mig hernede. Nå, den der dimmer. Vores mining turtle. Hvad det? Jeg var for slet, har vi ikke quarry, men... Det er vores... La la la. Døb. Vores mining. La la la. Nej, vores mining. I seriøst, Benjamin. Ah, nej, Martin. Det er vores mining døb. Let over... Det var smart. Det var rigtig smart. Hvad laver du? Går ned uden en pickaxe. Nå, men jeg har en pickaxe. Benjamin, fremover må du godt lade være med at kalde det en mig. La la la. Martin kan slet ikke komme over det lige nu. Ja, det er så sjovt at sige. La la la. Mm. Er det sjovt at sige? La la la. Martin, bare lad ham have sin små ting. Det betyder... La la la. Christian. Jeg er ligeglad. Benjamin, ja, det godt... gør det ikke. Det betyder faktisk det, du vil kalde for pølse. Skal du have noget pølse, Martin? Nej, men så vi... La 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 la.
La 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 la. Jeg håber, vi censurerer det her, Benjamin. Det skal jeg nok prøve at huske. Okay, tak. Du kan få en... en tysk pølse. Tak for, om det ikke har stopped working. Nej, jeg er nemlig sige fint, Martin, bare lige info. Åh, jeg har det varmt nu, og græder. Du blæser også lidt. Du lægger luft ud af munden. Han er overophedet. Lægger han luft ud af munden? Du skal have en tysk pølse, Martin. Åh, det var bare rejsen til Saturn. Jamen, det tog du sidste gang, vi spillede. Ja, det er nemlig derfor, jeg kan huske det. What? Du kan få noget tysk øl. Noget bockwurst. Wurst. What? Bratwurst. Er det helt du døde, jeg nej, det var over, at du kan få noget tysk øl. Men... det kan du også godt få, hvis du gerne vil, Martin. Men Christian, hvor er det sjove henne? Over det hele. Ud over det hele. Tysk men. Tysk... tysk pølse. Han forstår den. Hvorfor er det... jeg forstår den ikke, nej. Han er bare dum af han. Hvad er det sjove i det andet end haha penis pølse? Det var bare på den måde, at du begyndte at snakke om pølse, og så øh. Det var Benjamin, der talte om pølse. Jamen, du kunne da være med at oversætte det. Du kan da godt få den throat. Verdens mest mærkeligste samtale. Ja, det kan jeg få den i throat. Ej, jeg har helt ondt i halsen. Den stopper så ikke nu. Jeg har helt ondt i halsen af grine. Han er helt ud i halsen af den der tyske pølse. Jeg stopper så ikke nu. Den stopper aldrig, Benjamin. Den tyske pølse stopper aldrig. Du kan tage den der hele vejen. Var det min telefon, der blev overfroppet sig? Det var ikke min telefon, der blev overfroppet sig. Jeg vil gerne have den hele vejen, Benjamin. Hvor helvede kan jeg lægge det her? Du kan have hele vejen til Hamburg. Det er bare klart. Det vil vi ikke høre. Det er det ikke. Det er bare klart, okay. Vil du have den hele vejen til Hamburg? Jeg vil ikke høre op det. Okay. Du vil gøre, det er hellere Hamburg end Tarm. Jeg lider, det er jo noget som helst at gøre. Det er slet ikke det, vi snakker om. Slet ikke det, vi snakker om. Det er det i hvert fald, det vi snakker om. Det er sgu da overhovedet på ingen måde, det vi snakker om. Hvad snakker vi så om? Det ved jeg ikke, men det er ikke snakker det. Om... præcis. Det er da det. Vi snakker ikke om Peter. Hvis du kan sammenligne dem med tysk ikke pølse. Om Peter Pan. Okay. Har vi snakket om... Vi snakker ikke om Peter Pan. Jeg håber, altså, du censurerer det meste af det her. Jeg nok prøve på. Men en eller anden lydfil, der hedder beat.ovg eller hvad? Nej, det bliver aftalt elevatormusik. Nå, Martin, hvad skal vi lave? Vi skal lave en alloy furnace. En alloy furnace! Nej, hvad skal vi bruge en alloy furnace til? Sådan. Så jeg kan starte med at lave sorter, item sorter. Nej, det gjorde jeg ikke det der, vel? Jo, det gjorde du, der skal du bruge en diamond hand saw. Sådan noget pis. Nu udlager jeg vores Twilight Portal. Ja, du skal bruge en Diamond Hands Off, det ved jeg godt, fordi du skal lave Silicon Boiled. Men stadig. Jeg skal stadig lave en Outer Sorter. Sådan noget fucking pis. Okay, hvordan laver man så en Alloy Furnace?
Hvordan du laver, du laver det bare af bricks? Er det ikke bare så selv? Ja, bløftfurnace, det er altså bare lavet ligesom en normal ovn, men du laver den bare af brick blocks. Hvad skal du bruge en af Nå, no, brick. Det var det, jeg lige sagde, Christian, til at lave et sorting facility. Spæd. Så vi kan begynde at sortere ting. Nej, ad, sortere ting. Måske skulle vi skaffe nogle flere kister først. Det er det, jeg er i gang med, men jeg må jo ligesom ikke få noget jern. Der er ikke mere jern. Prøv at høre her, du skal bare macerate noget af det iron ore, vi har, okay? Ja. Må jeg det? Ja. Ja, ja, du må godt gå ind i rummet. Smidt. Der er en hel macerator med masser af strøm til det. Samme formål, ikke? Smack that. Nej, hvorfor har vi så ikke noget jern? Hvorfor tror du, jeg vil lave en, hvad hedder det nu? Road to remake? Hvad griner du nu af? Hvor griner han af? Jeg kan ikke bare lige have fået det, det vil mene. Nej, ikke. Hvad? For helvede, Christian. Så satan, hvor du langsom, Christian. Ja, yeah, det er weekend, Martin. Hvorfor fuck har du brugt alt vores jern til at lave det der opstæde? Fuck, men der er mange køer her. Jeg ved det ikke, jeg havde bare en lyst. Køer, altså. Er der mange køer? Ja. Sådan snakker du. Med pølser. Okay. Og så er der fucked up world generating her. Nu er der nogen, der kom ind. Der kom nogen ind. Nu er jeg nederen i dag. Don't remind me. Okay. Fordi Sofie ikke svarer mig. Nå. Ja. Nå lort. Jeg kan se et panel. Det er faktisk et cover. Jo. Jeg skal til at have vinklet min sadel på min cykel, det måske være en god idé. Så det ikke går røven? Nej, jeg fik bare vold ondt i lige over røven der, hvor røv og ryg mødes, da jeg cyklede til arbejde. Det er spændende. Ja, det var en meget hyggelig cykeltur. Så Martin, så har jeg lavet dig en Adroid Furnace. Er der ikke nogen village eller sådan noget her i nærheden måske? Ja, hvis du går mod vest. Jamen, den har, vi har jo været i den. Vi skal være i nogen, vi ikke har været i. Benjamin, jeg vil meget gerne hjælpe dig, men jeg har lidt ligesom et problem. Jeg er kommet ind i sådan et sted, hvor der er 20 ulve eller sådan noget, tror jeg. Martin? At du løber den forkerte vej. Øj, en jungle. Fordi jeg skal have en økse. Det er overhovedet gå ind i den jungle der. Ja, yeah, det vil du gerne. Hvorfor? Fordi jeg siger, du skal. Hvad er der en jungle, jeg gider at kigge efter? Jeg ved ikke. Et eller andet. Men jeg kan ikke se jungle-tempel på kortet endnu, så... Unbreaking it, sådan. Det var lige det, jeg ville lave. Hvor meget enchanted du med? 6 levels. Og fik Unbreaking it. Hej Benjamin. Jeg er enchanted med 30 og fik Unbreaking 3, Efficiency 5 og Fortune 3. Hvad er der? Du har set bag dig, ikke? Jo. Hvad var det? Det er min game. Lol. Vi får aldrig brug for breed grise. Hvorfor? Nej, der. Sådan. What the? No. Gider og så skal vi have kul. Og vi skal have sand. Er det ikke sådan?